Roskilde TV har fået besøg i studiet af en Roskilde-forfatter, og det er Finn Buhl. Velkommen til. Tak. Og vi skal tale om dine bøger, der hedder Leif den Lykkeliges ulykkelige kærlighed i to bind. Ja. Og Finn, det er jo en historie om kærlighed og om den udvikling, der sker fra man er 17 og så hvad der kan ske med kærlighedslivet og arbejdslivet og relationerne. Og det er jo også en voldsom historie om en ulykke og to ulykker faktisk, men ja. Det er ikke sikkert, at vi skal afsløre, hvad de ender med. Nej. Så hvorfor har du skrevet historierne her? Jeg har altid skrevet meget. Altså, hvis vi går helt tilbage til min skoletid, så var jeg faktisk ret god til at lave fristil på det tidspunkt der. Og da jeg nåede op omkring i 20'erne, startede jeg faktisk op på at ville skrive en roman. Ja, jeg startede faktisk op på to forskellige, men det var jo mens man skrev på skrivemaskinen. Og jeg har aldrig lært at skrive på skrivemaskinen, så det var med to fingre, ikke? Og, så kan man nå at tænke samtidig. Ja, men problemet det var jo bare så, hvis man skriver forkert. Dengang der havde man så det, man kaldte kvejelak, eller man havde sådan et stykke kvejepapir. Ja. Det var så også godt, hvis man skulle rette et enkelt ord, men hvis ja. Så lige pludselig skulle forkorte et afsnit, eller forlænge et afsnit, ja. Så skulle en side eller flere tider skrive. Ja. Ja. Og når man ikke var så god til det med skrivemaskinen, som jeg var, så ja, det gik jo helt i krakkemut, så jeg sagde til mig selv, nej, det er ikke dig, der skal sidde og skrive bøger. Så. Det var først noget, der kom senere, da vi så man fik en computer og sådan noget. Ja. Og det var så faktisk i forbindelse med, at jeg begyndte at gå nogle pilgrimsvandringer, at vi havde pilgrimsforening, så lavede jeg et blad, som jeg udsendte så digitalt. Og jeg skrev faktisk også nogle små bøger om pilgrimsvandring, som jeg udgav på mit eget lille forlag, men det var jo ikke nogen succes, vel, fordi jeg har jo ikke penge til reklame og alt sådan noget. Så det var sådan noget med, og det meget hedder det, når man trykker bøgerne før, og når folk gerne vil have dem. Men det holdt jeg så op med på et tidspunkt. Så her for nogle år siden, der læste jeg Johannes Jørgensens Mit Livs Legende. Og det var faktisk en rigtig, rigtig spændende historie. Og så sagde jeg til mig selv, du har sgu da også en spændende historie, så jeg begyndte faktisk at sidde og skrive min egen historie, men der gik ikke ret lang tid, så synes jeg, at for det første kom tingene meget tæt på, når det var direkte mig selv og min kone, jeg skrev om. Endvidere så var det også det, at jeg har jo aldrig skrevet dagbøger, så når jeg skulle huske 50 år tilbage, så var der lige pludselig, var det nu sådan der, eller var det nu sådan der, eller i hvilken rækkefølge kom der sådan noget, så blev jeg enig med mig selv om. Der findes jo det her litterære begreb, der hedder autofiktion. Altså hvor man blander fiktion og virkelige hændelser. Ja. Og det giver vel noget frihed, altså at du, historien kan blive bedre, sådan alt efter, hvordan du kan sidde og stykke det sammen. Det gav jo den store frihed, at for det første, så skulle jeg ikke holde mig så nøjagtigt til de detaljer, der var. Jeg kunne tage en eller anden begivenhed, og så kunne jeg sådan nogenlunde huske den, og så kunne jeg digte løs. Og det gav en meget, meget stor frihed. Det gav jo også en vis afstand til de personer, som det jo var i virkeligheden. Ikke? Jeg kunne give dem andre navne, de steder, hvor de opholdt, så det kunne jeg også give andre navne i de bøger, jeg har, eller de to bøger, der ligger foran os. Der hedder Roskilde jo Rilke, og København, den hedder Kongens Vold, ikke? Og hvilke nogle gader, man går rundt i og sådan noget, det kan jeg jo også bare gøre, ligesom det passer mig, ikke? Ja. Og det gav jo en meget, meget stor frihed, så kunne jeg bare fortælle løs. Og du skriver jo også i forordet, at det er ikke meningen, at nogen skal kunne genkende sig selv, ja. Men der er vel også nogle hensyn at tage til din kone og, ja. Og dem, der ellers kunne genkende sig selv i bogen. Ja, for det første starter jeg med, og allerførste ord, jeg skriver, min historie er ikke sandheden. Og sandheden, det er jo med store bogstaver. Så det var for mig meget, meget vigtigt at gøre opmærksom på, at lige snart folk de åbner bogen, så står der, det er ikke sandheden. Så,
Og det er det heller ikke. Det er, jeg vil ikke bruge ordet løgn og latin, men det er jo virkelig, hvor fantasien har fået lov til at løbe løbsk. Ikke? Jeg har trukket en hel masse fra, og jeg har lagt en hel masse til. Og jamen selvfølgelig kan man sige, at den person, der i bogen hedder Isabella, at ja, det er min kone, der har stået model til hende, men det er jo ikke min kone. Altså, Isabella er jo meget mere i den her bog, og der er mange flere ting, detaljer om hende, som min kone jo slet ikke kan kendes, eller vil kendes ved. Så, og det er jo det samme med den person, der hedder Leif, som jo egentlig skulle være mig, men det er det jo ikke, vel? Altså, jeg har ikke lavet alle de ting, som han har lavet, vel? Men når først historien den kører, så kører fantasien også, ikke? Og så kommer det ned på, eller ind på computeren, ikke? Så. Men kan man sige, at det er ligesom en udviklingsroman, altså om hvordan man kan have et ståsted, og man kan have en holdning til religion, eller til, ja. Og så kan det ændre sig med livet? Jamen helt klart, ikke? Altså, hvis vi tager den her historie fra start af, så er en meget, meget umoden ung fyr på 17 år, der møder en pige, som er halvanden år ældre end sig selv, og altid har boet hjemme hos sine forældre. Han er jo novice på alle punkter, ikke? Og kaster sig bare ud i livet, ikke? Altså, og så bliver han forelsket i? Ja, han bliver jo smaskhammerne forelsket i den her, i Isabella, ikke? Og der sker jo en frygtelig masse ting, ikke? Og når man er ung, og det var jo så også på et tidspunkt, hvor der var meget, alting var jo, jeg vil ikke sige opløsning, ikke? Men p-pillerne var lige kommet, ikke? Og folk, den seksuelle frihedstanke var jo også kommet på banen, ikke? Og ja, så skal man jo. Og den fri abort. Hvorfor? Den fri abort. Ja, den kom jo også, ikke? Altså samtidig, så alt det var jo ikke som det bare havde været 10 år før, vel? Så det er jo den tid, som de to unge mennesker, de lever i, ikke? Og ja, hippie-generationen, ikke? Og det hele, ikke? Altså, og jamen, der var fart på, og det tror jeg også fremgår af bogen. Og når de så kommer lidt længere hen, så bliver der ligesom lidt mindre fart på, og til sidst så æbber det jo næsten helt ud i, at man gerne vil leve et ganske almindeligt liv, ikke? Så. Men kan man sige, at altså, det er ikke nemt at være ung, og det er måske ligegyldigt, hvilken generation man tilhører, fordi der er jo nogen, der siger, at din generation måske har været heldig med, at der har været fri adgang til uddannelse og så videre, men det der med at finde sit ståsted, det er jo nok aldrig nemt, eller? Det var i hvert fald utrolig svært for mig, fordi jeg havde jo en drøm om at blive kunstmaler, og der på et eller andet tidspunkt måtte jeg jo sige til mig selv, det er ikke sikkert, at talentet er lige så stort, som drømmen den er, og det har jeg så også ligesom taget den vending med i min bog her, fordi det er en stor beslutning lige pludselig at tage, hvor man har været brugt meget tid på at male. Jeg gik også ind på Glyptoteket og tegnede og lagde op til Kunstakademiet. Og at få et nej derindfra, det var ikke så sjovt. Men det jeg så husker omkring det var jo, at jeg tror, der blev var 200 eller sådan noget lignende, der søgte optagelse på Kunstakademiet dengang. Og så var der 20, der kom ind, ikke? Jeg kan godt have været nummer 21, det ved jeg jo ikke, vel? Men jeg kom ikke ind, og det var nok ret stort traume for mig personligt, og det har jeg også ligesom prøvet at beskrive lidt i bogen, ikke? Altså, at så måtte man noget andet, og det blev så noget, jeg havde ikke rigtig lyst til at gå i gang med en decideret uddannelse, så jeg gik ind, søgte ansættelse i postvæsenet, hvor jeg også havde været tidligere. Så. Og der er jo i bogen, er der også sådan et sjovt udtryk, der noget med buksebanen, når man er ekspresbud. Hvad? Det var helt tilbage fra, jeg startede som 17 år i post- og telegrafvæsenet, hed det dengang. Der havde man noget, der hed cykelbud. Og så skulle man tro, at almindelige postbud, de kører også på cykel. Ja, men dengang så var det cykelbud. Det var nogen, der var under 18 år, og så ikke var tjenestemænd. Og de kørte rundt med ekspresbreve og telegrammer. Og de cyklede rundt fra morgen til aften, og så sled de jo buksebanen. Men
dengang, der var man jo meget rationel. Jamen, så kunne man få en lille lap til at sætte på buksebagen, når man havde slidt hul i bukserne. Man fik ikke nye benklæder. Det fik man kun hver anden år. Og derfor så opstod der det udtryk, der hed cykelbud med lap i røven. Det var sådan, det endte. Og selvom man kørte på knaller på det tidspunkt, hvor jeg var cykelbud, der hed det stadigvæk cykelbud med lap i røven. Ja, så det var jo, man kan sige, det var en bonus, at når man var så hurtig, så fik man ligesom, i stedet for en medalje, så fik man en lap bag. Jeg ved ikke, om jeg tror, det var det modsatte en medalje, det her, fordi det var til grin. Det kan man altid blive. Ja. Men bogen beskriver jo også det der med, at altså dels så skal man jo ligesom finde sin vej, og hvad skal man arbejde med, hvad skal man uddanne sig som. Og så er der jo også det med, da Leif han bliver forelsket i Isabella, jamen så skal han jo også i militæret, eller aftjene sin værnepligt. Ja. Og han vil jo nødig væk fra kæresten og det liv, han lever der. Men det bliver han ligesom nødt til. Ja, og der kommer så også lidt af min egen historie ind i det, fordi jeg var militær, ikke? Og der var mange, der var på det tidspunkt. Ikke? Og det var 18 måneder, og hvis man var inde ved de tre værn, de grønne, eller luftvåben eller søværnet, så var det 12 måneder. Og hvad jeg så ikke tænkte på, det var, at der var noget, der hed civilforsvaret. Det var kun 9 måneder. Og altså jeg kan lige så tydeligt huske, at så kunne man da tage det. Så slap man lidt med lidt kortere tid. Men ligesom der også står i bogen, så jeg blev sgu også udtaget til befalingsmand, og så var det 18 måneder alligevel. Og så sagde jeg, nej, det vil jeg ikke være med til. Og så søgte jeg tilbage til militærnægtertjeneste. Og så gik det i hverken værre eller bedre. Jeg gik hen og blev syg. Jeg fik guldsot, og så kunne jeg bruge det som grund til at blive kasseret. Så i realiteten har jeg kun haft 3 måneders tjenestetid. Men selvfølgelig så var der et halvt år, hvor jeg lå syg. Det kan man lægge oveni. Og det der med, at der er jo, du beskriver i bogen, hvordan altså, der er jo forskellige relationer, og der er også hele tiden den der usikkerhed om, kan kæresten nu blive fristet af at se nogle andre, eller og man kan have nogle skænderier, og det kan gå sådan lidt op og ned med parforholdet. Så det er, jo, er det også noget, der hører med til at være ung? Det var det i hvert fald dengang. Jeg ved ikke, hvordan unge mennesker de gør det i dag, men jeg tror ikke, vi var anderledes end nogen andre, vel? Altså, og den seksuelle frihed var ligesom jo kommet på banen, ikke? Og det var jo sådan. Altså, det kunne man ikke så meget i 60'erne, fordi det var først omkring 70'erne, der er sådan noget som p-piller og sådan noget kom frem, ikke? Så, men ja, jeg har måske også beskrevet det lidt mere voldsomt, end det var i virkeligheden, ikke? At man måske kigge lidt for meget til nogle andre, ikke? Der skal jo også være lidt spænding i sådan en bog, ikke? Så, ja. så jeg har også smurt lidt tykt på. Men der var jo også kvindefrigørelsen og ja, det var der. Opbrud på den måde. Ja. Så det med kønsrollerne der var til debat. Ja. Som jeg også beskriver i bogen der, så han har jo også lidt svært ved så også at leve op til nogle af hendes forventninger, fordi hun har jo forventninger om, at det hjemlige, altså oprydning og opvask og madlavning og indkøb og sådan noget, at det skal man være fælles om. Og det var da en mærkelig idé. Ja, og det lever han jo heller ikke op til i bogen, vel? Og det ved jeg da i hvert fald med mig selv, at det har jeg heller ikke levet op til, vel? Altså, nej. Så der er kommet et nyt ord, der hedder pligtblind. Men pligtblind. Altså, pligtblind, ja. Ja, at man kan, altså at der er nogen, der simpelthen ikke ser opvasken eller anerkender, at måske så går det lidt bedre med sexlivet, hvis man også hjælper til begge to med altså deles om de sure pligter, fordi det uanset om man bor alene eller i parforhold, så skal der jo laves mad og vaskes op og vaskes tøj og så videre. Så ja. Så der har været nogle diskussioner der i 70'erne, som,
som måske var nye dengang, men altså, jeg tror stadigvæk, at det, det er noget, de fleste slås med i parforholdet. Ja. At, det er nogen, helt sikkert. Nogle laver mere end andre, og ja. Sådan er det jo også i bofællesskaber eller på ja. Kollegier. Så. Men der er jo så min helt personlige erfaring, at jo ældre man bliver, der begynder man ligesom at dele nogle ting op, altså at du gør det, og så gør jeg det. Og det er jo så der kommer rigtig ro på et forhold, når man ligesom kan dele tingene op på den måde. Ikke? Ja. Men, så der kan være nogle kanter, der skal slibes af der i starten af parforholdet? Meget. Men i bogen, der beskriver du jo også, hvordan altså, de vil rigtig gerne bo sammen, Leif og Isabella. Men, og det er jo heller ikke nemt. Nej. For det første var det svært at få en lejlighed på det tidspunkt. Men jeg tror da så nok, at hvis vi igen skuer hen på virkeligheden, altså mig og min kone, så var vi jo død heldige. Vi fik en lejlighed ned på Frederiksborgvej. Det hedder så noget andet i bogen. Og da hun skal have sin uddannelse, vi flytter over til Svendborg, som i bogen hedder Hjelmeborg. Der er vi også heldige, at vi får sådan det øverste af et hus, hvor der bor flere familier i, og til næsten ingen penge heller. Og da vi flytter tilbage til Roskilde, og bogen hedder Rilke, ikke, der er vi heldige at få en halvandværelses lejlighed, fordi søsteren flytter ind i en større lejlighed på det tidspunkt. Og det gør så, at man kan spare en frygtelig masse penge op. I midt i 70'erne, der var en husleje på 500 kroner, hvor det jo inkluderede varme. Det var også billigt på det tidspunkt. Ja. Men Finn, jeg vil gerne springe lidt i historien, fordi vi skal jo også tale om bind 2. Og første bind slutter jo med, at Isabella bliver gravid. Og så er det, der sker denne her ulykke, som gør, at hun mister barnet. Ja. Og så man kan sige, bind 2, der er det hele jo vendt på hovedet. Det er det. Og det gør jo også noget ved forholdet der, at hun har jo en kæmpe sorg over, eller det har de begge to over, at graviditeten ikke blev til et barn, og hun så heller ikke er i stand til at få flere børn. Ja. Og hvad kommer det til at betyde for deres forhold? Hvis jeg lige må vende tilbage til Benet, fordi det mener jeg ligesom lægger op til det, der skal ske i bind 2. Og vi har snakket om det der med forskellen på realisme og autofiktion. Og i bind 1, der kan man sige, at i hvert fald omkring sted mellem 60-75%, det er autofiktion, og resten det er ren fiktion. Og den vender så på hovedet, kan man sige, i bind 2, hvor der ikke er ret meget, der er autofiktion. For du har haft den glæde at blive far to gange. Ja, det har jeg nemlig. Så, i modsætning til Finn, der med den ulykkelige kærlighed. Ja. Så. Men hvad er det, der har gjort, at du fik lyst til sådan at lege med den der historie? At det der med at være barnløs. Fordi så opstår der jo ligesom den konflikt, at der er der gået 7 år, og Isabella har det ønske om at adoptere. Ja. Men det vil Leif ikke. Nej, han lader næsten ligesom om, at han ved godt, at den der ulykke er sket, og det har været rigtig tragisk. Men i store træk fortsætter han jo med at leve, som han hidtil har levet, ikke? Hvor hun jo lige pludselig bruger den meget dramatiske og tragiske situation, hun er endt i, til egentlig at udvikle sig. Hun bruger det faktisk positivt på en eller anden måde, kan man sige. Hun begynder at interessere sig for musik, og hun begynder at interessere sig for religion, og så videre, så videre. Hun udvikler sig. Hun bruger den situation, hun er i, positivt. Og så har hun jo selvfølgelig det meget, meget dybe ønske, at hvis hun ikke selv kan få børn, jamen, så kan man altså adoptere. Og hvor han siger,
Det vil jeg ikke være med til. Så skal vores sexliv i hvert fald være på normalt i. Så kan det være, at vi kan begynde at snakke om, hvor hun så siger det modsatte. Hvis jeg får lov at adoptere, så kunne det jo godt være, at vi kunne genoprette vores sexliv. Ikke? Og der står konflikten så lige pludselig mellem de to, ikke? At de modarbejder hele tiden hinanden. Og det er jo det, der så langsomt bliver mere og mere, hvor han jo så også på et tidspunkt møder en på sit arbejde, og det bliver ret dramatisk. Ja, og Lise, som han møder der, der er der jo en prolog, eller hvad du kalder det, hvor han faktisk bliver gift med Lise. Så man ved jo godt, at det ender ulykkeligt med den ene slags kærlighed, men det beskriver jo også det der med, hvordan det kan, altså der kan ske sådan en ulykke der, som ligesom som får kærligheden til at gå i stykker. Ja. Og så man kan sige, at så sker der jo det glædeligt, at pludselig er der en, der kommer og tilbyder Isabella, at hun kan blive venindemor. Ja. Og hvad betyder det? Jamen det skal jo tages ret bogstaveligt, ikke? Som jeg har beskrevet det, det er Karin, som jo er den nye person, der lige pludselig træder ind i historien, har jo egentlig ikke forestillet sig, at de skulle bo sammen eller noget som helst andet, end at hun opsøger, fordi nu har hun lige pludselig sin frihed til at opsøge. Og så har hun udsigt til at blive alene mor. Ja, og så var det rart at have en, der hun var veninde med. Og så ved hun, at Isabella har gennemgået den sorg og mistet et barn. Ja, fordi hun har jo selv siddet i den bil, der påkørte i sin tid. Ja, og altså der er jo også ligesom et moralsk dilemma der, at kan man få syndsforladelse ligesom at blive ven med en, som selvom man faktisk har været en del af årsagen til hendes store sorg. Ja, det er jo så det, jeg lægger op til, ikke? At jeg mener, det kan man godt, ikke? Ja, fordi det, der sker med Isabella, er jo også, at hun ligesom søger trøst i troen, at det faktisk hjælper hende til at finde livsglæden. Ja, det er rigtigt. Jeg sidder lige og tænker på, at der sker jo det, at Leif han møder hende, der hedder Lise. Og det finder Isabella jo også ud af på et eller andet tidspunkt. Og der laver de jo så en eller anden form for overenskomst. Og det er jo så fordi, hun mener, at hvis han lige pludselig får lov til at være utro lovligt, så bliver det kedeligt. Ja. Og det har hun så ikke ret i på kort sigt, men på lang sigt, der har hun. Fordi lige præcis, hvor det der skæringspunkt er, der har han jo faktisk fundet ud af, at det var måske ikke andet end sex, han kunne få med hende der, Lise. Vel? Og der var ikke rigtig noget, jeg bruger det udtryk, at spille, man kan spille bold op ad en væg med hende. Vel? Altså, hun er så ordinær, som sådan nogen kan være, hvor Isabella jo der er sådan en meget spændende person, som hun er spændende, for jeg bruger udtrykket, hun er en diamant, ikke? Som virkelig er slebet flot. Ikke? Men det er jo, men altså, han har jo også de drifter og har brug for sex og på en anden måde end Isabella. Så det brud der er måske meget uomgængeligt. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, det er i hvert fald det, der har været min bagtanke med det, at det kører op dertil, og så kommer han jo på besøg samme dag, som hun også bliver opsøgt af Karin der, ikke? Og griber chancen, ikke? Hun siger til sig selv, tag den nu, fordi i morgen er det for sent, ikke? Altså, det er jo måske så meget sagt, ikke? Men hun tager virkelig chancen med det samme, fordi hun har jo nok også gået og været utilfreds i rigtig, rigtig lang tid. Og nu lige pludselig, så er der en chance for, at hun kan være, hun bruger udtryk, så bliver jeg far til et barn, ikke? Ja. Ja. Så man kan sige, at den ulykkelige kærlighed, den udvikler sig også, og
faktisk bliver til lykkelig kærlighed? Ja, i starten, der er det jo et venindeforhold. Og det gør jeg meget ud af at beskrive det som, i første omgang flytter hun så hjem i den der toværelseslejlighed, som hende, Karin, hun har. Og så bliver hun skilt fra Leif, og det udmøntede sig jo i en hel del penge, fordi de har jo hus og sådan noget, ikke? Og det skal jo, alt skal jo deles på det tidspunkt, når hun bliver skilt. Og den der sum penge, den bruger hun jo så meget fornuftigt, fordi hun siger, jamen, første omgang skal vi have en lille bil, som vi kan køre rundt i og se. Men synes hun også, at når tiden kommer, at hende Karin, hun skal føde sit barn, så var det måske ikke lige en toværelseslejlighed, der var det mest optimale, vel? Og så finder hun jo ud af, at det er billigt at købe hus nede på Sydhavsøerne. Og der finder de jo så sådan et lille hus, som en håndværker har sat i stand, som de så flytter ned i, og der kan de så få den der rolige tilværelse. Men stadigvæk er det på veninde-basis, og det bliver der gjort meget ud af, faktisk næsten til de helt sidste kapitler, hvor tingene så udvikler sig gradvist, at de bliver mere og mere tætte på hinanden, og jo til sidst også indleder et forhold. Et rigtigt forhold, ikke? Ja. Men der, du beskriver jo også i bogen, hvordan efter ulykken der, altså hvor det der sker er, at Isabella bliver kørt ned af en flugtbilist, og hun er heldig at overleve, men, ja. Men hun har jo også nogle fysiske skavanker, Både det, at hun får fjernet sin livmor, men også at det højre ben, det bliver jo aldrig rigtigt igen. Det som for det har jo været brækket, og hoften har været smadret, ikke? Og det lider hun jo af. Og jo helt til sidst i bogen, der sidder hun jo i kørestol. Ja. Og venter på en hofteoperation. Ikke? Så. Ja. Så det ender med, at hun faktisk sætter pris på at kunne gå nogle ture og bo på landet? Ja, altså det starter jo allerede, mens hun bor sammen med Leif, at hun begynder at gå de der lange ture for at holde sig i gang. Ikke? Og det giver jo det kender vi jo også selv, at hvis man går en tur i skoven, ikke, så letter alle de tunge tanker, ikke? Og man nyder naturen og fuglene, og hvis man også er heldig at se nogle dyr og sådan noget. Ikke? Og det har jeg gjort en del ud af at beskrive, at det er en lise for hende, at komme ud og vandre. Ikke? Og det smerter hende så lidt, at han, det gider han ikke, vel? Altså Nej. Han bor jo også, det er jo et kapitel, hvor han siger, jeg vil hellere løbe en tur. Alene. Ja, og hun så siger, jamen det er måske godt nok, men så gør du jo ikke noget sammen med mig. Ikke? Ja. Og hun appellerer hele tiden til, at de skal gøre noget sammen. Ikke? Ja. Men. Så man kan sige, at det er også en historie om det der med at udvikle sig i hver sin retning. Ja. At man faktisk, at de ikke længere har fælles værdier. Og det har de måske egentlig ikke haft fra starten af, men det har ligesom, det kommer først rigtig til udtryk på det tidspunkt, hvor det sker det her meget dramatiske. Så. Og det er måske også derfor, at Benet, det er så voldsomt, som det er, ikke? At i virkeligheden gnider de måske lidt mod hinanden hele tiden, ikke? Og får aldrig helt fat i det rigtige fællesskab. Ja, men jeg kan kun opfordre til at læse bogen. Så her er resultatet. Ja. Tillykke med bøgerne, tak. Og tak for besøget. Ja. Og tak til jer, der så med.